leder du efter en uddannelse, du kan arbejde med? Forestil dig. Du arbejder på en applikation, der forbinder virksomhedens produktion til internettet. Så kan teknikerne løse problemer uden at køre ud til kunden. Du arbejder med IT-sikkerhed og forhindrer uønskede gæster i systemerne. Du analyserer både brugernes adfærd og virksomhedernes behov og udvikler brugbare programmer. Skal du være datamatiker? Så skal du tage din uddannelse på Silane.